Bare lige start med at finde dig til rette. Tag nogle gode, dybe vejrtrækninger. Uanset om du ligger ned eller sidder op. Så bare vær tilpasselig der, hvor du er. Forestil dig, at du går langs den her skønne sandstrand. Udsigt ud over havet. Forestil dig, at du sætter dig ned her, det her lune, varme sand. Du kan mærke, hvordan at solen stråler, rammer dit ansigt og dit hoved. Mærker sandet mellem dine tæer og dine fødder. Og mærker sandet op i hænderne. Du lader sandet sive stille og roligt mellem fingrene. Det helt fineste sandkorn. Og bare fornemmer, hører, ser du det du skal se, og høre og fornemme. Måske endda dufte. Det du skal for at være lige der på stranden lige nu i sandet. Bare lige være der i roen og i afslappetheden. Måske du får registreret de spændinger, der må sidde i kroppen, og de tanker, bekymringer, du måske havde, inden du startede. Det mærker du, hvordan de bare forsvinder. Mere og mere på hver bølge. Du svømmer op over strandkanten og trækker de her ting med sig ud i havet igen. Måske du endda aktivt skal gøre noget. Hvad forestiller du samler sten op omkring dig, som symboliserer de her tanker og bekymringer, spændinger, ubehag du måtte have i kroppen, og kaster dem ud i vandet, som hvis du skulle slå smut med dem. Så ved jeg, at de ikke længere er en del af dig, mens du er lige her. Du bare være fuldstændig ro, fuldstændig ren, lige der. Fuldstændig afslappet. Og en behagelig tilstand. Og lige der lader du bare solens stråler på en måde fungere som en oplader for dit system. Lader hele dit system af hver celle, fibre, membran op i din krop med fornyet energi, glæde, overskud, motivation til at gøre det du skal i løbet af dagen eller måske i morgen. Og ikke fordi du skal, men fordi du har lyst. Bare mærk den her ro, den her fornyede energi sprede sig. Virkelig med en velbehag i kroppen. Så bare for ankre det med 3 gode dybe vejrtrækninger.
mens du holder fokus på de her positive følelser og fornemmelser. Og virkelig mærke det stærkt i kroppen nu. Alle de her positive, gode ting, du måtte få brug for. Når du kommer ud af hypnosen igen, så vil du bemærke, at de stadigvæk er der. Og det ikke kun er en tilstand, du kan opnå ved at være lige her sammen med mig. Det er tilstand af ro og afslappethed. Det er også noget, du kan opnå uden for hypnosen. Blot ved at tage de her 3 dybe vejrtrækninger. Og være i dit indre. Bed dig om at rejse dig fra sandet igen. Og gå langs med stranden. Hen til det her fyrtårn for enden. Jeg kommer hen til det her fyrtårn. Så mærker du det, at døren står på klem. Gå ind i den her dør her, i fyrtårnet. Jeg ser, at der er en form for batteri måske. Det kan også bare være en måler, en drejeknap. Noget, som for dig symboliserer din sociale batteri, eller dit sociale batteri. Så bemærk, hvordan det står lige nu. Hvordan den ser ud. Måske er der farver af rød, gul eller grøn. Måske er der en skala fra 1 til 10. Eller måske er der en procent fra 0 til 100. Det er helt op til dig. Den ser ud, som om den gør lige præcis for dig. Bare registrer, hvordan den står lige nu. Og prøv en gang, om du kan sætte den i opladeren eller justere på den. Gør noget aktivt for at justere på dit sociale batteri. Nu er du helt sikker på, at du vil justere den, oplade den, fyld den op på din måde. Bare lige mærke efter, hvordan det føles i kroppen. Og skulle være social de næste par timer. Eller i morgen. Afhængig af, hvornår på dagen du hører det her. Og hvis det stadig føles sådan lidt off, så prøv en gang at se, om der er andet her i fyrtårnet, du skal justere på. For at kunne gå videre med dagen. Eller kunne gå videre med dagen i morgen. Og så justere på det, mens at min stemme lige holder stille et øjeblik.
Måske du ikke er nået at blive helt færdig. Måske du allerede er færdig. Men uanset så bare ved, at hvis du har sendt det en tanke, der er noget, der skal justeres til din fordel herinde i fyrtårnet. Så bare ved, at det allerede er sket. Forandringen er allerede sket. Prøv at sende tanken dertil. Og ved, at det også vil blive forstærket mere og mere, når du kommer ud i hypnosen igen. Når du kommer ud af den her afslappede tilstand. Så vil du mærke, at det stadigvæk er til stede i din krop og dit sind. Fordi du har givet det en tanke. Du har sendt tanken til bevidstheden om at ændre på det her. Du bare vil blive mere og mere forstærket for hver dag, der går. Så bare lige brug et øjeblik på at se dig selv i forandringen. Se dig selv i de her sociale situationer. Eller se, hvad morgendagen eller dagen i dag bringer resten af dagen. For det her nye, positive, opløftede og nye energiske perspektiv. Og se, at forandringen allerede nåede frem før at du er ude af hypnosen igen. Mærk det. Fornem det. Og tro på det. Som et øjeblik, så vil jeg stille og roligt begynde at tælle fra 1 til 5. Og på 5, så vil du være helt tilbage ved normal dagsbevidsthed igen. 1. Kommer mere og mere til stede i din krop. Mærker dine fødder, dine ben, arme, dine skuldre. Måske du har behov for lige at bevæge kroppen en smule. Vip lidt med tæerne. Stræk dig. 2. Bliver mere og mere opmærksom på omgivelserne omkring dig og lydene. 3. Bliver mere og mere fokuseret på følelsen i din krop, du har lige nu. Den her friske, dejlige følelse af at være fuldstændig udhvilet, som om at du har fået 8 timers nattesøvn. Eller helt frisk, som om du lige har taget en kold dukkert her i havet. 4. Vide, at du kan tage de her 3 vejrtrækninger med i hypnosen igen. Og virkelig mærke og komme i kontakt med de her følelser. De positive forandringer, du har lavet. De her minutter, vi har haft sammen. Og 5. Bare være helt tilbage ved normal dagsbevidsthed. Tag en dyb vejrtrækning. Bare lige land her i dig selv igen. Så vil jeg takke dig for at være en del af rejsen sammen med mig. Og tak dig for, at du har gjort det her for dig selv. Givet dig de her positive værdier med dig. Til at klare dagen i dag eller dagen i morgen. De næste par dage. Så vil jeg ønske dig alt held og lykke.